Hvornår kan det være en fordel for os, at vi kigger ved siden af kameraet, når vi laver indslag til vores hjemmeside, i stedet for at tale direkte ind i kameraet, som jeg gør nu? Der, hvor vi kender det fra, at man ligesom kigger ved siden af, det er, når man bliver interviewet. Det er i stort set alle fjernsynsprogrammer. Det er lige meget, om det er Hammerslag eller TV-avisen eller Hvem vil være millionær. Så når vi bliver interviewet, bliver talt til, så kigger vi på en journalist, en studievært, en eller anden menneske, som ligesom er mellemled mellem mig, der bliver interviewet, og jer seere. Der har været en tredje person indenover. Den referenceramme kan man godt bruge effektivt på sin hjemmeside også. Man kan sige, at det vi tænker, når der har været en tredje person indover, det er, at de har været inde og sorterer i oplysningerne. De har researchet, de har analyseret, de har fundet det bedste frem og noget rigtigt frem. Det er mest en slags objektivitetsstempel, kan man sige der. Så har man for eksempel en lille produktionsvirksomhed og vil gerne vise det på sådan en film, så kan man jo sagtens lave sådan et interview med en nøglemedarbejder for firmaet, der fortæller. Og så kan man gå ud i produktionen og se, hvad der bliver lavet, og man kan også lave nogle interview med medarbejderne. Og i de tilfælde, der vil alle skulle kigge på intervieweren, når de bliver interviewet, og det er både, når det er nøglemedarbejderen, når det er medarbejderen på gulvet, hvem det er, man taler med, så skal man kigge på journalisten. Og det kan altså skabe en meget stor troværdighed, at man ligesom har en idé om, der har været den her tredje part indover. Det behøver jo ikke, det er jo det samme, man kan fortælle i og for sig. Men sådan rent fortællemæssigt, den ramme, det bliver sat ind i for os seere, det er, at der har været en tredje person indover. Så det kan sagtens virke effektivt på ens hjemmeside også. Det virker aldrig effektivt, hvis jeg stod og lavede et blogindlæg og ikke kiggede direkte på jer. Når man står sådan her, så er der altså ingen vej udenom direkte i kameraet, så der er forbindelse.